Nej. Nå jo, okay. Nå, det er okay, det er fordi, det er... Det er fordi, det er... Jeg troede, det var Mia Fumo, Wodapalooza Team Qualifier Workout 1, Athlete Workout 1. Athlete 1, Workout 1. Athlete A. Wow. MVP. Fives on the inside. 2 and 3 bubbles. Starter du også? Det ved du, men ja. Jo. Hey, det er 2 minutter, så er du færdig. Det første minut ting, hvor du ikke over, så har du 1, hvor du bare sætter pedalen i bunden, så er du færdig med den. Ja. Det er kort tid, det nederen. Lad os lave mig igen. 10 minutter. Det er det. Ja. Godt sagt. Klar? Ja. 10. Tæl lige ned til det herovre. 4, 3, 2, 1, go! Kom over her, på! Nu kommer den hårde runde, nu trykker du, Mia! Nu styrer du bare af! 2, 3, 4, kom on! 5, 6, 7, hold tempoet oppe! 9, 10, 11, 12, kom on! 13, 2 mere! 14, lige på! Lige på! Hop op! Hop op! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og nu! Træk snappen ned! Let's go! 1. Hurtigere! 2. 3. Lige præcis! Hold den! 4. Kom nu! 6. 7. 2 mere! 8. 1 mere! 7. Ja. 2:12. Ish. Stærkt. Det er godt. Det var mega godt. Woo! Gå det tilbage. Back! Godt gået, Mia. Shit. I'm not leaving. Hvad er det der for Wolf of Wall Street? I'm not fucking leaving. Godt, ja. Godt gået, Mia. Jeg kan godt se de der 15 der. Det er en ægte god tid, der. Det er vildt godt. Jeg har ikke filmet vores skiver eller noget. Gør det igen for en single skive. 5 kilo plate, 2 kilo plate, 15 kilo bar. Det var 29 kilo, ikke? Ej, man skulle have... Okay. Det var noget, at skulle lave det igen. Ser du?